Hej, jeg hedder Pia Rejstrup. Denne video handler om, hvordan vi planlægger vores undervisning på en måde, så målet og deltagernes udbytte bliver tydeligt for os. Vi kalder det deltagerorienteret undervisningsplanlægning. Først skal vi høre lidt om principperne bag, og dernæst ser vi på, hvordan vi gør det i praksis, altså selve håndværket. Videoen bygger på en artikel, der hedder Planlæg, så det gør en forskel, skrevet af Troels Bom. Vi vil kigge på 3 værktøjer. Målanalyse, forløbsplan og pointer, det vil sige de budskaber, som er vigtige, at deltagerne husker fra undervisningen. Men først lidt, hvorfor det er smart at gøre en indsats for at sætte sig i deltagerens sted, når man planlægger sin undervisning. Der er en overordnet grund til, at vi holder kurser. Det er, at deltagerne skal kunne gøre noget bedre eller anderledes i praksis. Det vil sige efter, at kurset er slut, og de skal ud og bruge det, de har lært. Det kan vi som undervisere nogle gange glemme, når vi planlægger vores undervisning. Det er almindeligt, at underviseren er meget optaget af sit emne og fokuserer mest på at aflevere sin faglige viden. Vi kan imidlertid med fordel som undervisere stille os selv følgende spørgsmål. Hvad er det, vores deltagere skal vide, og hvad er det, vores deltagere skal kunne efter undervisningens ophør? Til at svare på det, kan vi bruge en deltagerorienteret planlægningsmodel. Vi har et emne, vi har en underviser, og vi har nogle deltagere. Det ligger lige for at kigge på emnet eller faget igennem sit eget ekspertnøglehul. Det er den røde pil. Men underviseren kan med fordel prøve at kigge igennem deltagerens nøglehul, når et forløb skal planlægges. De grønne pile på modellen. På den måde kan vi lade os styre af en deltagerlogik i stedet for en faglogik. Et eksempel, som Troels Bom beskriver i sin tekst, viser, hvordan emnet kan se helt anderledes ud for deltagerne end for underviseren. En underviser skal undervise i emnet farligt gods. Typisk vil han fokusere på regler, på klassificeringer og på særlige forholdsregler, som loven foreskriver. Deltagerne derimod, de er måske optaget af noget helt andet. For eksempel, hvorfor skal vi egentlig udsætte os for at køre med farligt gods? Hvad betyder det for mig personligt? Hvilke historier har jeg hørt om, hvordan det var lige ved at gå galt? Og så videre. I den deltagerorienterede undervisningsplan tager vi højde for, at deltagerens udgangspunkt er et andet end underviserens. En god planlægning består som sagt af 2 faser. En målanalyse og en forløbsplan. Målanalysen beskriver, hvor vi skal hen, hvilke mål vi skal nå. Forløbsplanen besvarer spørgsmålet om, hvordan vi kommer derhen. Den gemmer vi til næste video. En målanalyse laver vi for at kunne beskrive undervisningsmål og deltagernes forudsætninger, samt formulere nogle pointer eller kernebudskaber, som vores undervisning skal indeholde. Målanalysen består af 7 spørgsmål, som underviseren skal finde svar på. Det første spørgsmål lyder, hvad er emnet? Det skal selvfølgelig være relevant. 2. Hvem er målgruppen? De kan være forskellige i alder, erfaringer og baggrund. Kender de for eksempel hinanden? Der skal gøres et lille stykke forarbejde af underviseren. 3. Hvad er formålet med undervisningen? Hvad er det, deltageren skal kunne efter kurset? 4. Hvad er læringsmålene? Med læringsmål, som er beskrevet præcist, bliver det lettere for dig at gøre din undervisning relevant. Hvilke pointer er de vigtigste for deltagernes forståelse? Pointerne er det, der giver deltagerne en aha-oplevelse og relaterer sig til betydningen af det lærte. Typisk er der tale om et princip eller en sammenhæng. For eksempel kan der er en statistisk sammenhæng mellem fartgrænser og antallet af trafikdræbte. Det kan også være en konsekvens. For eksempel, hvis du kører for stærkt, udsætter du dig selv og andre for fare. Eller en konklusion. Det kunne være, farten dræber. Hvilke ressourcer har deltagerne, som du kan bygge på i undervisningen? Nogle har meget erfaring, nogle har slet ingen. Det er vigtigt at finde ud af, for at kunne lave deltagerorienteret undervisning. 7. Hvilke barrierer hos målgruppen kan blokere for læring? Deltagere kan blokere for undervisning
Måske fordi de på forhånd har negative forventninger til undervisningen, eller de har andre problemer, der fylder i deres liv. De kan have stærke holdninger til emnet, eller de har måske ikke selv valgt, at de skulle på kursus. Det er almindeligt, at nogle deltagere har læringsbarrierer, og noget du bliver nødt til at forholde dig til som underviser. Det kan man gøre på mange måder, både ved konfrontation og ved at vise forståelse og give plads til frustrationerne. Situationen og din undervisningsstil må afgøre, hvordan du imødekommer eventuelle læringsbarrierer hos dine deltagere. Her ser vi et eksempel på en udfyldt målanalyse. Deltagerne er kommende lokomotivfører, der skal lære om standsignaler. Formålet med undervisningen beskriver, hvilke arbejdsfunktioner deltageren skal kunne varetage i fremtiden. I det her tilfælde handler det om sikkerhedsmæssig korrekt adfærd. Læringsmålene handler om, hvad deltageren skal kunne gøre i praksis som et resultat af undervisningen. Et godt læringsmål er konkret, realistisk og målbart. Der er 2 læringsmål i det her eksempel. Til højre ser vi de pointer, som er vigtige for deltagernes forståelse og som knytter sig til læringsmålene. Nedenunder er oplistet, hvilke ressourcer denne her målgruppe har, og hvilke barrierer, som kan blokere for indlæring. I den næste video vil vi tale om anden fase i den gode undervisningsplanlægning, nemlig forløbsplanen. Tak for nu.